det virker lidt forvirrende, at find all og find first, det ikke var den samme type objekter, den fandt. Det er first, den graver sig en gang længere ned. Ja, de har tænkt nok, at det var ikke meningen, du skulle sidde og... Nej, det der... Hvis vi kigger på tilbage til det, du kan lige det der overview, og så... Ja, giv et overview. Ja. Det der er med det her plugin, det er, at det er, lige nu er det lavet som en plugin til Rails. For at gøre det, så har det været nødvendigt, og vi bygger oven på Active Resource, som er sådan en Ruby REST klient. Så når man bygger om sådan en, så fikser man lidt på den, fordi den ikke er helt skrevet til brug af andet end Rails Web Services. Men man kan fx lave en kigge på kommune-klassen her. Så har man jeg ved ikke helt, hvordan man skal strukturere sådan en gennemgang, men man kan kigge på den kommune her. Og en kommune, det er en klasse, som nedarver fra sådan en baseklasse, vi har, der hedder Active OU-base. Og den kan lave de helt basale opslag på ressourcer og oversætte dem til sådan en Ruby-objekt-notation, hvor man kan dotte sig bare igennem. Og hvis man så skal navigere dybt ned i strukturen, så for eksempel kigge på skoler på en kommune, så finder man dem ved at hente dem fra den ressource, der hedder Danmark/kommuner, og så nummeret på den kommune, du er i, og så /skoler. Og så hæfter man det på kommuneobjektet. Og nu er det et ret ungt og ikke særlig færdigt projekt, det her med enhver med gode øjne kan også se, at der er oplagte generaliseringsmuligheder af. Så det er dybest set princippet i det, at man har en baseklasse, og så hvis man skal, når de enkelte modeller eller entiteter, som man laver, dem justerer man så de understøtter nogle af de der properties. Selve OU-RESTs API er ikke fuldstændig konsistent. Der er nogle navngivningskonventioner, som vi ikke følger. Nogle steder har en ressource som unik nøgle et nummer, og nogle steder har den et for eksempel institutionsnummer, hvis det er en skole. Og man kan argumentere for, at man altid bør lade den unikke nøgle være den URI, som skolen er hentet fra, men det er man bliver nødt til også at have en eller anden form for, jeg ved, det behøver man vel egentlig ikke at have en primary key ud over den har. Nej, men de der navngivningsting, der er nogle inkonsistenser, som gør, at man skal skrue lidt på knappen. Og så er der sådan en, for at søge på ting, find by name, er der blevet lavet sådan et modul, som man mixer ind i de klasser, hvor man godt vil have find by name. Så vi kigger på det der kodeeksempel, jeg viste, så kunne vi kigge på, hvor nemt det egentlig er at bruge den. Så er det, vi kigger på for eksempel den regions ting, vi så på starten. Vi skal lige flippe over til listen igen. Liste af regioner. Der bruger vi API'et på en linje. Regioner. Region.findAll. Og den HTML, der bliver brugt for at vise de her regioner, er nede på den indeksside. Der siger man regioner, og så siger man, laver man et loop, der hedder for region in regioner, hvor man så laver et link til regionen, som har et navn. Og den har så
det er det. Så laves det. Og så klikker man på Nordjylland. Nej, vi skal prøve hovedstaden den her gang. Så klikker man på den, og den der UL4-metode får så hen på regioner /vis/1085. Og her løber man igennem kommunerne. Og det? Nej. Her, vis. Den tager så ID'et på kommunen, og så henter den, ID'et på regionen, så henter den regionen, og så henter den kommunerne på den region. Og så gør den det samme, som den løber igennem kommunerne og skriver kommunenavnet ud. Og her laver den så en lille Ajax-agtig ting med en div, som har et link. Det der, vis skoler. Som henter alle skolerne med et Ajax-kald til den her metode. Jeg ved ikke rigtig om nu. Det er bare sådan lidt en tur rundt i det. Jeg oplagt at forestille sig, at man... Altså det der er rigtig sjovt at kunne få lavet, det var at få enablet hele adressedelen. Det som alle folk synes er det allermest sexet. Det er, at de kan få lov til at lave FindMy.dk med en igen direkte mod REST. Og det er oplagt at lave det, og det er også bare et spørgsmål, om det gjort. Men det er rigtig sjovt, også ved at kunne lave nogle af de her eksempler, og få dem smidt ud, og måske få folk til at hjælpe med at lave dem, og patche lidt, og bygge lidt videre på dem. Det er, at hvis man kan få nogle folk til at bruge de her, og få illustreret over for myndighederne, eller IT-Telestyrelsen, eller dataejerne, at der kommer rent faktisk innovation ud af at eksponere noget data. Der er nogle muligheder i at bringe noget i live, og det kan godt være, at det at vise en service frem som eksempel, som IT-Telestyrelsen har gjort, det er ikke nok. Man skal committe sig til det, så folk kan stole på det, og så folk kan begynde at bruge det. Og det første øjeblik, at folk begynder at bruge det her, at det bliver rigtig sjovt, og det er der værdien er. Værdien er ikke i eksemplet, som udbyder data. Værdien er i eksemplet, at det rent faktisk kommer i spil, det bliver brugt til noget. Og det tror jeg måske er the hardest sell i det her. Men det er ret lige til, at det kunne være sjovt. Og det er også derfor, vi gør det. Det her er også for at prøve at... Det er fordi, det er sjovt at arbejde med data, som er sådan til lidt tilgængelig kvalitet, men det er også fordi, det betyder sgu noget at få noget derud, få noget til at hjælpe og vise folk, at det her, det kan man sgu. Det er nemt. Kodespørgsmål? Jesper, spørgsmål? Hvorfor var det her objekt med first ikke bare det samme som et enkelt objekt i oven? Der er to forklaringer. Den ene forklaring det er, at vi ikke er færdige. Men den bedste forklaring er i virkeligheden, at det er når man henter et array af kommuner, så får man en, jeg tror region er bedre. Så får man et XML-array med nogle regionselementer i. Og det er jo ret klart, at hvis man laver sådan nogle listerepræsentationer, så har man en light-model for en letvægts datastruktur, som har det nødvendige til oversigtsbrug, og så har man kan man sige, en enhanced eller en udfoldet repræsentation, som indeholder det hele. Dårligt eksempel her, bedre eksempel af skoler, tror jeg. En skole her, som er dårligt eksempel. Yes. Her har man en skolerepræsentation, den er ret udfoldet faktisk. Og så kan man så se her, at den adresse her er
er en letvægtsadresse, som indeholder et subset af det, en ægte adresse er. Og det er så ICT-styrelsen, der besluttede sig for i deres servicedesign, at det er nok. Hvis vi giver fuld adresse, så betyder det et markant større serverload og båndbredde, og så er det hvad er det mest vigtige, mindste krav til noget, der giver mening for at være en adresse. Det er det der, så må folk så skrive deres API'er, så de enten selv udfolder, eller sådan kravle ind i niveau ned og få den realiseret fuldt ud. Jeg som databruger har det også meget fint med, at man ikke, hvis man skal give mig søg en liste af et eller andet, så får man meget irrelevant information. Det er først, når man nærmer sig den endelige ressource, at man står med essensen, og det så vil jeg godt have det. Så man kan meget tænke på det som sådan lidt eksplorativt, men også sådan lidt spørge ind til. Og man så vil godt lidt dybere ned, så navigerer man det rundt. En ulempe ved det her API i øjeblikket, det er, at når man for eksempel på en skole, Silkeborg Kommune, så tilføjer den altså den her klump af kommuner til hvor du har en kommune og trykker på skole, så tilføjer den skoleklumpen til din kommune. Og så går længere ned og så tage fat i en af skolerne, så dotter frem, så har du en datastruktur, som i øjeblikket er hastigt voksende, hvis du ikke lige skifter. Så der er nogle ting, som mange har lavet med cykliske referencechecks og alt muligt højt. Men det er nok til, at det fungerer, og der er nogle ting, der skal optimeres. Yes. Det ligger på GitHub, som er distribueret versionsstyring open source, og det ligger på Google Code, hvor man også kan downloade det fra. Vi smider et eller andet sted. Yep. Der bliver en blogpost, eller? Der bliver en blogpost, hvis du vidste. Ja. Man kan nå. Tak for alt. Tak for det.